抽搐，抽搐，
Oh, this is... Ja, ikke ude at ramme den igen. Thank you.
så er det tørt. Så er det dejligt tørt her. Ja, her. Sådan der. Hvad siger du? Ja, præcis. Kan man godt give den lidt mere hjul. Den tænder mere end hvad, siger du? Ja, det mener jeg også. Jeg synes... Ja, det tror jeg også. Selvom de har den der maglehår, eller hvad den hedder. Jeg vil også sige, at den er også rimelig teknisk. Ja. Ej, se omgangen. Ej. Ja, det kan jeg huske. Overlev. Ja, du blev stukket af vi og nogen andre, altså. Det skulle... Ja. Ja. Ja, den er ikke god. Åh ja, der var den igen. Det glemmer det altid, men det er nok også nemmere den her. Oh, ja. Hvad siger du? Nej.